Nu er det blevet tid, mine damer og herrer, til årets energiisolatør. Den præsenteres af Frank Barit, partner hos BDU, og tv-vært Christian Bæk. Tag godt imod dem. Tusind tak, fordi vi får lov til at være med i aften og fejre det gode håndværk. Jeg kommer fra BDU. Vi bruger en stor del af vores tid på at hjælpe håndværkerne med at optimere deres bundlinje. Men lad os gå videre til det, vi er kommet for. Finalisterne er... Årets energiisolatør med 0-4 ansatte præsenteres i samarbejde med BDO. Og finalisterne er... Bedre isolering. Bensens papirisolering. Energikonsulenterne.com. Hus- og haveeksperten. Isolatør.dk. JN Isolering. Giv dem lige en hånd. Vi ser engang, hvem vinderen er. Årets energi isolatør 2020. Energikonsulenterne.com. Firmaet, der er blevet oprettet i 2012, kan jeg fortælle til dig, Jakob. De er altså ikke i aften, har jeg lige fået på min stand her. Okay, så de får en sidste hånd. De er ude at arbejde. De kan desværre. Ja, de arbejder garanteret også. Altså, det er jo fuldstændig vildt.